velkommen til Sandboy episode 6. Her dag så skal jeg udenfor. Det var meningen, jeg skulle spille på PlayStation i den her episode, men det gør så ikke lige alligevel. Lige nu så er vi udenfor ved gyngerne. Okay, det er ret kedeligt at være på gyngerne. Vi skal se, at jeg skal løbe rundt om hele den her store ting. Okay, det kommer til at tage lidt tid. Det tager nok 20 sekunder for mig at løbe rundt om den. Det er mega let. Okay, vi starter herhen fra. Her starter vi. 3, 2, 1, løb. Så den har vi jo løbet rundt om. Løbet rundt. Okay, jeg gad ikke lige at løbe. Så går jeg bare rundt. Okay, jeg viser bare sådan rundt nu. Så går vi herhen. Okay, den farer ret kort vej. Derinde det er åen. Og den der store linje. Hele vejen derhen til. Derinde. Og nu håber jeg bare, der kommer en tog derhen. Der kommer ret tit tog derhen. Okay, godt. Så nu er vi tilbage igen. Så der, hvor vi startede fra, det var derhen ved busken. Så det var så lige det, vi skulle i den her episode. Og vi ses senere. Tak for i så.